So I don't want to hear you singing now. Or ever! He said it. We need some more jazz. What? Seriøst? Ja. Er der en, der har en terning, jeg kan låse til 4? Nej, det er Det er rimelig langsom terning. Ja! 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 Bare ikke noget. Jeg har også stået i ærger, så vi skal slå. Bare ikke noget. Okay, jeg vil gerne lave bedre mål. 5 minutter går det op, og Henrik han har fået VR, så sidder han og tuder. Det var det.